Hver eneste af os, vi har en tro. Vi tror på Allah. Vi tror på vores profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det havde andre sahaba også. Men den tro, som Abu Bakr han har, den tro, som Abu Bakr han havde, der er ingen, der kan veje den. Der er ingen, kan komme tæt på den overhovedet. Hvorfor? Fordi da Rasul sallallahu alaihi wasallam, han blev benådet med Isra wal Mi'raj. Kender I Isra wal Mi'raj? Mi'raj og Isra. Isra var en tur fra Mekka til Al-Quds, til Jerusalem. Og Mi'raj, det var, at Rasul sallallahu alaihi wasallam blev taget fra Jerusalem op til himlen. Allah subhanahu wa ta'ala gav en gave til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da han kom tilbage, fortalte han til folk, og nyheden spredte, I kender godt, gratis avis, Metro Express, Udlænding Express er der også noget, der hedder. Bare man fortæller noget, så spreder det hele. Vi har også noget på mit arbejde, en person. Hver gang vi gerne vil sprede en nyhed, bare sig til ham. Så går det nok gratis rundt til alle sammen. Sådan er det alle steder. Det havde de også på det tidspunkt. Da Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han kom og fortalte dem, at Allah subhanahu wa ta'ala har benådet ham med Isra wal Mi'raj, så begyndte de snak, og nu kan vi virkelig ramme Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Nu er der ikke nogen, der tror på ham. De kom til Abu Bakr. De sagde til Abu Bakr, ved du, hvad din bedste ven han har sagt? Din bedste ven han siger, at på en nat, han har været til Jerusalem, og så er han blevet taget op til syvende himmel. Tror du virkelig, at din ven han har sagt sandhed? Tror du virkelig, at din ven han siger sandt? Abu Bakr, subhanallah, han stod fast på sin mabda, på sin overbevisning. Abu Bakr han sagde til dem, hvis Rasul sallallahu alaihi wasallam virkelig har sagt det, så er det sandt. Hvis Rasul sallallahu alaihi wasallam virkelig har sagt det, så er det sandt. Fordi jeg tror på noget, der er mere underligt. Det er, at han fortæller mig, at der kommer en engel til ham hver gang, og kommer med åbenbaring for Allah. Hvorfor skulle jeg ikke tro på ham i den her sag? Subhanallah. Det er derfor, Abu Bakr, han blev kaldt as-siddiq. Fra den tidspunkt, kuffar, de mistede håbet, og sagde, at der intet og ingenting kan afværge Abu Bakr for Rasul sallallahu alaihi wasallam.